Og som det dag, man ser alle de taler og alle de snakker om stand og køre, og jeg glæder mig som vanvittig, fordi det er så skønt at komme til demonstration, hvor man gerne skulle tænke ikke, bare der kommer nogen, for man ved, der kommer nogen, og de der ikke er her, de må slå igen, de flygtninger, der er kommet til Danmark lige nu. Det er ekstra smukt. Der er en masse mennesker i hjulpet, ikke for at tale om det i de sidste mange dage. Giv lige kæmpe hånd for det. Nej, mennesker, hovedbanegården og overføringsgården og alle de snakker, der er der. Og jeg vil sige en ting inden for de her første taler. Vi snakker om flygtninge, der er velkommen i dag. Og jeg ved, der sidder en masse mennesker på Ekstrabladet Station og hjemmeudsendelse Bjerrehus og andre steder, det ikke gider være. Og snakker om, at det er migranter. I Danmark har et princip, der hedder, at man er uskyldig til modsatte bevis. Når folk søger asyl her i Danmark, så er de fucking flygtninge. Og de står imod dem. Så er de først og det chance, at de hører deres historie. Den her demonstration er sat sammen med meget kort varsel, derfor er jeg ekstra glad for, at der er kommet så mange. Det er så skønt at se. Det er det, arrangørerne hedder Due Hygner, der her fortæller om, hvorfor vi er her i dag. Vi skal have lyd. Tak alle sammen. Hold da kæft, hvor er der regn. Hvem havde troet, at for 2 uger siden, at vi kunne have det? Hvem havde troet det, da der var valg i juni, at vi gør en demonstration her?